Hvis du spekulerer på, om XTB eller Freedom 24 er det bedste valg, er du kommet til det rette sted. I denne video vil jeg sammenligne begge mailere og hjælpe dig med at beslutte, hvilken der måske passer bedst til dig. Og hvis du overvejer at åbne en konto, vil du finde links til særlige tilbud i beskrivelsen nedenfor. Jeg skal komme i gang. Først, sikkerhed. XTB er børsnoteret på Warszawa-børsen og reguleres af førende myndigheder som FSA, FCA og CySEC. Kundemidler opbevares i adskilte konti, og det faktum, at XTB er et børsnoteret selskab, tilføjer et ekstra lag af gennemsigtighed. Freedom 24 er derimod en del af Freedom Holding Corp, et selskab noteret på Nasdaq. Vi er reguleret i EU af CySEC og opererer under MiFID II-regler, hvilket betyder strenge investorbeskyttelser. Kundemidler opbevares også i adskilte konti, og som et børsnoteret selskab offentliggør Freedom 24 detaljerede finansielle rapporter. Så med hensyn til sikkerhed er begge mæglere meget gennemsigtige og godt reguleret med den ekstra tryghed af at være børsnoteret. Lad os nu se på handelsplatformene. XTB tilbyder en browserbaseret platform samt mobilapps til Android og iOS. Den kører glat og giver dig adgang til alle de klassiske handelsværktøjer. Teknisk analyse, indikatorer, tegningsværktøjer og strategibygning. For at åbne en position skal du blot vælge et aktiv, højreklikke og vælge ny ordre. Du får et enkelt ordrefelt, hvor du kan indstille handelsstørrelse, margin, take profit og stop loss. Freedom 24 fokuserer derimod mere på langsigtet investering. Dets web- og mobilplatform er designet til køb og beholdning af aktier, ETF'er og obligationer. Brugergrænsefladen er enkel og nybegyndervenlig, men du vil ikke finde avancerede tekniske værktøjer som i XTB. Det unikke træk ved Freedom 24 er adgang til børsintroduktioner, IPO'er på amerikanske og europæiske markeder, noget de fleste mæglere ikke tilbyder detailkunder. Så hvilket er bedre? Hvis du vil handle aktivt og analysere diagrammer, er XTB stærkere. Men hvis du er mere interesseret i at investere i børsnoteringer og have langsigtede positioner, er Freedom 24 det bedre valg. Lad os derefter tale om indskud og udbetalinger. Hos XTB skifter du bare til din rigtige konto og klikker på den orange knap i nederste venstre hjørne. Du kan indsætte via port, bankoverførsel eller lokale betalingsmetoder afhængigt af dit land. Der er ingen officiel minimumsindbetaling, men realistisk set vil jeg anbefale at starte med mindst 200 USD. Hos Freedom 24 er indskud tilgængelige via bankoverførsel og kort. Det mindste indskud er også lavt, omkring 10 euro. Udbetalinger behandles til din bankkonto eller kort, men de kan tage 1-3 hverdage. XTB har en fordel her, da det letter dig at åbne din konto i flere valutaer, hvilket betyder, at du sparer på omregningsgebyrer. Hvilket fører os til gebyrerne. XTB er en af de billigste mælere på markedet. Spreads på USD starter fra 0,1 pip med et endesnit på omkring 0,8. Aktier og ETF'er er kommissionsfrie og til 100.000 euro om måneden, og derover betaler du kun 0,2%. Valutakonvertering er 0,5%, og der er ingen udbetalingsgebyr. Freedom 24 opkræver omkring 2 euro per handel plus 0,02 USD per aktie ved køb af amerikanske aktier, og omkring 0,12% for EU-aktier. Der er også et opbevaringsgebyr på 0,5% om året for at opbevare aktiver på din konto. Selvom det ikke er den billigste mægler, betaler du for adgang til børsnoteringer og globale markeder. XTB er det bedre valg, hvis du ønsker lavpris, aktiv handel med kraftfulde værktøjer. Freedom 24 er derimod ideelt for langsigtede investorer, der ønsker at købe aktier, ETF'er og endda få adgang til børsnoteringer. Efter vores mening er XTB den bedste for trader, mens Freedom 24 skinner for investorer. Du vil finde links til særlige tilbud for begge mæglere i beskrivelsen, så tjek dem ud, hvis du er klar til at komme i gang. Og hvis du fandt denne video nyttig, så glem ikke at give et like og abonnere på kanalen for mere indhold som dette. Tak fordi du så med.